På det tværfaglige seminar i juni lærer du et par teknikker til umiddelbar dæmpning af hovedpinesmerter, især spændingshovedpine i baghovedet. Jeg vil vise dig en af teknikkerne her. Som er en nerverefleksologiteknik af to nerver, som hedder nervus occipitalis major og minor. Og placeringen af dem er på stortåens yderstykke, på basis af stortåens yderstykke. Occipitalis major finder du her på den mediale del, og som alle nervereflekspunkter finder du først knoglekontakten, og når du har knoglekontakten, trykker du ind og opad, og holder trykket indtil smerten forsvinder, eller maks 15 sekunder. Occipitalis minor har du parallelt med major, lige over leddet, og stadigvæk starter med at finde knoglekontakten og trykker ind og opad. De to punkter her kan umiddelbart dæmpe symptomerne på hovedpinen. Det lærer du på det tværfaglige seminar sammen med flere andre punkter.